Så er vi, skal vi til at optage her. Det første take i dag. Kan du fortælle kort, hvad der skal ske i første take? Vi må ikke sige for meget. Der skal en ung fyr ned i noget vand og ligge i nogle minutter, tror jeg. Jeg tror faktisk, han skal ligge der et par timer. Lidt ærgerligt for ham, det ikke var i går, da det var 28 grader eller sådan noget. Men jeg tror, han har våddrag på, Mathias. Så jeg tror ikke, det er så koldt igen. Det er klart. Hvad spørger du om? Ja. Vil du smøre? Er noget, du vil sige, Rudi? Trøjen er død. Ja. Seriøst? Ja. Det er bare en mask, faktisk. Jeg synes, han er død. Prøv lige at tage den op. Det er bare en mask. Og han er ikke levende? Nej, faktisk. Oh, okay. Mathias. Der var en, der spurgte mig, hvad du var. Altså, hvorfor du var med. Hvorfor er det, du er med? Så jeg kunne lave nogle penge. Ja, i lige måde. Ja. Nej, hvad er det, du laver her for helvede? Jamen, jeg har købt hos assistent. Benlød. Nej, du er benlød, mand. Ja, så du hjælper til med lyden. Vi er to lydmænd. Jeg er den ene, og du er den anden. Hvad hedder det? Vi har jo været ude og lave det her før. Og Simon, hvad er det? Siger, at det mangler visninger. Jeg lægger lige et link til de videoer, vi har lavet før. Eller ligger til afsnit 1, så kan I selv finde afsnit 2 og sådan noget inde på den kanal. Der er et link dernede, så gå lige ind og se det, så gør I Simon glad. Og så får jeg mere arbejde. Skal du lige huske, om det er okay med Emilie, at du filmer hende? Nej, det er lige der, man ser hende med ansigt. Det er Rudi, der har lavet koldskål. Er det godkendt? Ja, for fanden. Super. Der er lige kommet en båd. Så er der mad igen. Lasagne. Er det godkendt? Ja, det er godt nok. Det er bedste mad, der er indtil videre. Så det giver vi hvor mange stjerner ud af 5? Ud af 5? 4,5 stjerne. Nu har vi lige spist aftensmad. Vi har lige haft, inden aftensmad havde vi sådan en okay lang pause, eller ikke inden, men inden vi optog den scene, vi så lige optaget, og så fra det. Vi havde en lang pause, optog en scene, der var sådan okay lang, og så fordi vi skulle have en båd i vandet og alt muligt. Og så nu har vi lige spist aftensmad, er dejligt med det. Nu skal vi vente til solen er gået ned, så skal vi optage igen indtil klokken halv. Vi er sat til at være færdige klokken halv to i nat, så ja. En lang dag, men der har heldigvis været godt med pause, så man har slappet af. Og bare slappet af. Ved du, hvad klokken er, Mathias? Nej, jeg ved ikke. Det skulle jeg derfor spørge. Lægge sgu med din telefon. Kan du lige gå ud? Nå ja. Jeg havde ikke lige tænkt over. Hvordan er den? 5:22. Hvornår er det, vi skulle være dernede igen? 30, tror jeg. Som en halv time. Det er ikke, hvor de kan gå optaget, så vi skal lige tjekke dem. Ja, okay. Ja, vi går bare lige dernede om 20 minutter, så. Så 20 minutter til, vi skal optage. Solen er da ikke gået ned endnu. Ja, men de skal lave nat jo med måne og sådan noget. Ja, ja. Kan vi lige ligge og slappe af? Der er lige kommet en måne der. Nede her på. Så der skal være lidt mere mørkt, inden vi begynder at filme. Men solen er stort set nede, eller den er nede, og så har vi fået en lille måne op der. Kan du lyse? Ja. Åh, ja, okay. Så er månen gået ned. Og hvad er det? Ja, vi er lige blevet færdige med at filme. Jeg kan ikke, man siger, at jeg kan ikke se en skid ud i går her. Skal jeg lyse foran dig i stedet for? Ja, det er måske lidt nemmere lige nu, så kan jeg lige se. Nu viser jeg lige, hvor vi går, der så havde væltet. Lige nu går vi på en grussti. Der er et hegn.
Yes. Og så, hvad hedder det, skal vi ind og bagge alle lyden op. Det gør, Mathias. Lys lige dig selv i hovedet. Nej, så skal vi nu. Så yes, vi skal, og så skal vi hjem og sove. Nå, vi er færdige med optage nu, og vi er færdige med natoptagelser, og så vil jeg hoppe i seng nu, så at vi kan komme nogenlunde op i morgen igen for at optage. I går, Mathias. Godnat.